det her det er ikke rigtigt. Nej. Det er det grimmeste, jeg har set i hele. Hvad har I gjort ved mig? Ja. Derfor er mit sidste ønske, at I to kan gå Caminoen sammen. Jeg ved ikke, måske er der en kortere rute hen over en weekend, som... Camino handler om en vandretur på Caminoen, deraf navnet. Far og datter beslutter, de beslutter ikke helt, de bliver besluttet udefra, at de skal gå Caminoen. Det er deres egen vilje. Det er ikke deres egen vilje. Det er moren, afdøde mors vilje, at de skal gå Caminoen for at finde sammen igen, fordi de har et mildest talt anstrengt forhold. Rimelig anspændt forhold, kan man sige. Ja, som har været. Så have det her handling groft. Find sammen igen og finde ud af, hvad man havde på et tidspunkt. Altså, han kan vel bedst betegne som et arrogant røvhul. Jan er... Arrogant røvhul. Vi kan jo starte med Jan. Ja. Han er... Ja, han er... Ja, det er jo, arrogant. Jo, det er han. Han beskriver sin egen far på et tidspunkt med de ord i virkeligheden, ikke? Et arrogant røvhul. Jeg ved ikke, om han er arrogant. Han har det svært med følelser. Han har det... Det bliver eksemplificeret ved, at han er i sorg, og det vil sige, at hans sorg, den overskygger alt. Den overskygger også hans forhold til sin egen datter. Det faktum, at hun faktisk har mistet sin mor. Fordi hans sorg betyder så meget for ham. Og det er jo ligesom hans liv i nøddeskal. Det er at opleve sig selv i verden. Altså at ikke rigtig have fornemmelse for, hvad der er omkring ham. Heller ikke hans datter. Rigita. Og der kan man sige, at Rigita er rimelig modsat det. Hun har ligesom vokset op i alt det her, i det her meget akademiske hjem, men har aldrig helt følt sig hjemme i det, og har måske altid været en, der ikke... Hun har været ordblind og har måske haft nogle andre interesser, som forældrene aldrig rigtig måske har kunne acceptere. Så hun er sådan rimelig, jeg vil sige, rimelig rodløs kvinde. Hun er et meget, i hvert fald rodløst sted i sit liv. Vi var jo så heldige, at vi havde 2 ugers prøver, inden vi gik i gang med optagelserne, som så ikke var i Spanien, men Kroatien. Og der synes jeg, der var vi rimelig heldige. Den tid brugte vi ligesom til at finde frem til, hvad er det for en dynamik. Det er meget sjældent, at man har mulighed for det. Det er virkelig altså effektivt. Men det var ret let, synes jeg, at have Lars. Ja, jeg gjorde det nemt for dig. Du gjorde det rigtig nemt for mig. Ja, og jeg synes, det var meget nemt at opleve Danica irriterende. Ja. Lad være! Sådan, men der er ingenting, der må gøre ondt. Klar! Lad være, men det er sindssygt med irriterende. Vil du hoppe og springe, eller vil du stå fast og kigge ind? Her taler det om det, der betyder. Altså, jeg oplevede hele transformationen med Danica, fordi at hendes hår startede med at være rimelig lang, og så gradvist blev det klippet kortere og kortere, hvad hun ikke vidste var, at det hele tiden var meningen fra make-up damens side, at det skulle være så kort. Ja. Så de tog det gradvist. Så jeg var med den dag, hvor de tog det endelige skridt, og så en voksen dame med tårer ned af kinderne, der sagde, det her det er ikke rigtigt. Nej. Det er det grimmeste, jeg har set i hele. Hvad har I gjort ved mig? Ja. Jeg kan jo aldrig, jeg bliver jo aldrig en normal menneske igen. Nej. As if you've ever. Jeg var lidt en blanding af en 12-årig og en gammel tante. Men blev du glad for det? Nej, aldrig rigtigt. Ikke helt. Nej. Ikke helt. Men heller ikke til Rigitte? Jo, til Rigitte jo. Nå, det er det, jeg mener ikke. Jeg blev rigtig glad for det. Genial, hvad hedder det, make-up artist. Ja, det var det. Altså, der var et eller andet hjælpeløst over det der hår, der bare sad der og var hverken fugl eller fisk. Ja, ja. Og den måde, hun klippede mit hår på, altså, det var virkelig med en 3-1'er nærmest. Hun stod sådan, det på samme måde. Kæft, ja. Man kom glad om morgenen, gik ind i make-up-biksen og gik deprimeret ud derfra. Ja. Altså, ja. Og de limede mine øjne sammen og gav det sådan noget, sådan så at når de var færdige med det, så sad de sådan her. Hun formåede at lave mit hår virkelig uselt. Altså. Men jeg synes, vi kom til at ligne hinanden. Jeg synes, vi lignede sådan to lange sådan giraffer, fugle ansigter med sådan lange halse. Og men der bliver virkelig mindet om, hvor meget det betyder. Altså det der, det var kæmpe. Altså, og tøj også, ikke? Tøjet var... Skide godt valgt, altså. Og det er meget, meget svært at ramme det præcis. Det tog virkelig lang tid. Buen Camino. 260 km de der gummisko. Caminoen oplyser og ophøjer den vandrende op i røven fuldtår. Jo, men det er jo fordi, når man har lavet den her film, der er jo... Illusionen er åbenbart lykkedes, for der er mange, der har spurgt, Gud, hvordan var det? Yeah. Og
Fik du lyst til at gå den rigtigt også, og så videre? Altså, vi gik jo 10 meter gangen, og så tilbage igen, og 10 meter gangen. Ja. Det er en ting. En anden ting er så også, det ikke foregik på Caminoen. Noget af det er faktisk fra Caminoen. Ja, vi havde lige så en hustid. Ja, så det er en sær blanding af det, ikke? Men en del blev lavet i Kroatien, på grund af alle mulige praktiske ting, og noget økonomi og sådan noget, ikke? Men der er ingen af os, der har fået vabler af den tur, i hvert fald overhovedet. Der er også nogen, der spurgte, om vi fik lyst til at gå Caminoen. Det gjorde du ikke rigtigt. Jeg ved det ikke rigtigt. Jo, måske. Fordi jeg har ikke prøvet det, og det her har ikke givet snærten af noget som helst. Og da vi kom til Santiago de Compostela, altså den der slutsted, der var det meget, meget, meget bevægende at se alle de folk, der stod og krammede hinanden. Og det er med i filmen også. Det er absolut ikke statister. Det er rigtige folk. Hvor meget det betyder for folk at have gennemført den der tur. Der er noget rituelt over den. Der er noget. Men jeg synes, det var overraskende egentlig at høre, hvor mange, der vælger at gå Caminoen med en eller anden form for renselse. Altså med, om det er nogen, der har mistet deres forældre, eller mistet nogen, de har elsket, eller om det er et breakup, man skal over. Altså der var mange, der ligesom gik med en, ja, det er rigtigt. Med den hensigt, som karakteren også gør i filmen. Jeg har set mig ikke mange skaldyr i den her suppedas. Jeg synes faktisk, det er en vigtig film. Altså det er gået op for mig. Den startede mere komedieagtigt, oprindeligt, det gjorde den faktisk. Og så i arbejdet med den, altså hvor vi har budt ind, og hvor Birgitte har, og Kim Fupz også, som jo har skrevet den også, ikke, har budt ind med nogle ting. Så den er blevet trukket i en lidt mere alvorlig retning, men den har stadigvæk heldigvis masser af komiske. Fordi jeg tror ligesom, det der med, hvis komedien var helt væk, så ville det være en anden type film, og måske lidt hårdere at få ned. Men på grund af komikken, der bliver man hele tiden mindet om, okay, life sucks, men altså, det kan det også gøre på en sjov måde. Ikke? Eller livet er tragikomisk. Livet er jo komisk nogle gange, ikke? Når vi sidder der, og det savler, og det snotten står, ikke? Og man tænker, hvor skal jeg gå hen, og der er 270 km tilbage. Og sådan noget, ikke? Nogle gange må man gå rigtig langt, for så mødes man halvvejen.